Mange landmænd har det svært under finanskrisen, og det gælder også de sønderjyske af slagsen. Men nu skal vi møde en landmand, som for lang tid siden sagde, at han ville komme krisen i møde. Nu skal vi en tur på landet. Her er en bondemand, og det her var engang hans makker. Og her er en hustru, der troede, hun giftede sig med en landmand. En idérig mand, der altid har nye idéer, friske idéer i ærmet. Landmandssønnen overtog gården i 1977 og har siden ladet den skifte ham adskillige gange. Tag det, du får, ikke bare i bolig i hovedet på dig. Du har hele tiden nye idéer. Senest er golfbanen, han selv anlagde, blevet solgt fra. Han er ikke så bange for at sige, nå for søren, det var ikke lige sagen, så prøver vi noget andet. Nu huser de gamle bygninger en restaurant, og den gamle mor har set staldbygningerne skifte ham. Dyrene er flyttet ud til fordel for betalende hotelgæster. Det er aldrig kedeligt at arbejde for Mads. Og sådan ser det så ud i dag. Gavekort nummer 666. Men det er ikke noget, bondemanden har fået foræret. Han har drevet forretning ud fra devisen. Er du i tvivl om det, du går og laver, så stop heller i dag, for det er billigere end i morgen. Han har en vældig god evne til at fornemme, hvad det er, der sker i tiden, og hvor vejene måske går hen. Før grusvejen her blev anlagt, drev bondemanden en minkfarm på jorden. Han har også avlet hjorte, holdt kvæg og dyrket frugt og grønt på jorden, og hele tiden fået nye idéer. Så nu tager jeg til Polen. Okay, siger så, hvad vil du der? Ja, det ved jeg ikke rigtigt endnu, men det skal lige ned og se. Da bondemanden kom hjem fra Polen, var han blevet importør, der solgte alt fra cykelstativer til rottefælder. Det er også fortid nu. Seneste skud på stammen er et galleri oven på restauranten med en ugentlig udstilling. Ja, nu skal han tage det lidt med ro, og nu er jeg tilfreds med det, der er. Så synes jeg også, at han burde være tilfreds med, at sådan er det nu. Vi behøver jo ikke at lave flere ting, vel? Men sådan er Mads jo ikke. Og selvom han siger, at nu skal han ikke lave flere ting, nu er det, som det skal være, så er der jo ingen, der tror på det. Nu kan vi ikke holde den længere. Velkommen til dig, Mads Friis. Ja. Hvornår stiller du dig tilfreds med det, du har? Jamen, det gør jeg aldrig. Jeg stiller mig aldrig tilfreds. Det er uanset om det er stort eller småt. Altså, fordi den dag, der holder man jo op. Og jeg går jo ikke på pension, og det gør jeg da forhåbentlig ikke, når jeg er 80. Jeg vil da gerne blive ved med at få idéer og udføre nogle ting. Men du hører her, din kone og selv din mor siger, nu må det da være nok. Kan de godt have ret i det? Jamen, nej, ikke i mit univers. Jeg nyder det at være til, og jeg nyder det at kunne få nogle idéer, og så føre dem ud i livet. Og det håber jeg bliver ved med. Og det er klart, at det kan være svært for familie og venner og andre at forstå, at man bliver ved med og skal søge efter noget. Jamen, jeg søger kun fordi jeg er nysgerrig, og jeg har det godt med det. Ja, hvor får du alle de der idéer fra? Jamen, hjortefarm, mink, Polen. Jamen, jeg er egentlig som en kollega til mig, en bondemand engang sagde, det der at tjene penge, det er et spørgsmål om at bøje sig ned og så samle dem op. Og sådan er det også med idéer. Jamen, alle får en masse idéer. Der er bare ikke så mange, der gør idéerne til virkelighed. Så det handler om at gøre noget ved de idéer, man får? Ja, og så selvfølgelig også indimellem luge nogle af dem ud, og have et godt bagland, der kan hjælpe til med at luge ud. Ikke? Men så også være stedig og holde fast. Ja, fordi der er jo mange søde ord om dig, der kommer her. Lad os lige prøve at høre. Prøv lige at fortælle, når du skal beskrive dig selv, hvordan vil du så beskrive sådan en som dig? Jamen jeg er meget idérig. Jeg er entreprenør. Jeg er en, der aldrig giver op. Altså, jeg er nok proppen, der hopper op af vandet, hver gang den bliver sat ned under. Og det har jeg det godt med. Så jeg er også kreativ, jeg er kunstner, men jeg er nok også røvirriterende for mange. Ja, for det er næste. Hvordan tror du har et liv sammen med? Jeg synes, du har en fantastisk kone, kan jeg se her. Ja, men vi har det jo godt, men hun har været tålmodig. Og jeg har meget at takke hende for. Også at hun indimellem har holdt igen. Samtidig så er det jo en udfordring for os begge to, at der hele tiden kommer noget nyt. På et tidspunkt, altså du startede det her, fordi landbruget var i krise, og så ville du gøre noget andet. Ja. Og på et tidspunkt, der kommer du og præsenterer hende for en idé om, at nu tager du til Polen. Ja,
Hvad sagde hun til det? Jamen, lige umiddelbart, der forstod hun ingenting. Det var heller ikke nogen andre, der gjorde. Og det gjorde jeg vel selv knap nok. Men jeg har altid haft en intuition, og den intuition, når jeg føler, at den er stærk nok, så gør jeg det. Og så er der ikke 7 vilde heste, der kan holde mig tilbage. Og hvad var det for en bankdirektør? Hvad var det, der skulle foregå i Polen? Jamen i Polen, der vidste jeg ikke, hvad der skulle foregå. Lige da jeg tog derned, der anede jeg ikke, hvad jeg skulle. Jeg kunne bare mærke, der ligger nogle opgaver i Polen til mig. Jeg har aldrig været i Polen, jeg taler ikke polsk. Jeg ved ingenting om Polen. Hvor kommer det fra? Jamen, det kommer en indre tanke om, at et eller andet jerntæppe er ved at falde, og jeg har hørt lidt om, at der er nogle muligheder dernede, men hvor fanden er de? Det ved jeg ikke. Så tog jeg bilen, kørte derned. Og hvad finder du ud af i Polen? Jamen, jeg fandt jo ud af, at efterhånden så havde jeg 400-500 forskellige emner, som jeg importerede og eksporterede, og det var alt fra levende heste, altså rideheste til gyngeheste, til rottegiftationer, til cykelstativer bag på bilerne, til glas, til uld, til tæpper, til import af ræveskinner og mink og ja, you name it. Ja, men der var mange forskellige ting. Men på et tidspunkt så besluttede du dig, du er jo købmand nu, men på et tidspunkt har du besluttet for at gå fra at være landmand til købmand. Hvordan var det at tage det skift? Jamen, det blev forholdsvis let for mig, fordi at, jeg var landmand, og jeg elsker at være landmand, og det er jeg stadigvæk. Jeg føler, at jeg er landmand. Jeg føler ikke, at jeg er hverken kok eller hoteldirektør eller noget. Jeg føler inderst inden, at jeg er landmand, men ideen, den har simpelthen bagt op ved, at jeg kunne se, at landbrug havde ikke en mulighed der, hvor jeg var. Jeg skulle noget andet. Og så var det et spørgsmål om at tage fat og prøve at se, om der var nogle muligheder. Og det var der så. Det var der så. Ja. Men når man får så mange idéer, som du gør, så må der da engang mellem være nogen, der siger, Jamen, jeg har også brændt fingrene, ligesom alle andre har. Jeg fortæller lige om en af dem. Ja, men det var hvis sådan en, der sådan for mange kunne være spændende, det var at inden jerntæppet faldt, der fandt jeg ud af, at man kunne ikke købe is i Polen. Så var det jo smart at begynde at sætte is. Så jeg kontaktede Premieris i Esbjerg dengang, og fik så en hel trailer ned med is. En ting, jeg ikke havde tænkt på der om sommeren, det var, at da jeg kom ned med traileren, så var der sgu ingen steder, hvor jeg kunne få elektricitet, uden at jeg skulle i hvert fald betale sort for det. Og det resulterede så i, at det væltede ud af den bil der, så der kom ikke noget ud i is. Der kom ikke is til Polen, nej. Fremtidige planer, idéer? Jamen, dem har jeg mange af. Nu er det jo hotellet, jeg koncentrerer mig om, og det er at få det fintunet og få det gjort endnu bedre. Jeg elsker at se glade mennesker. Jeg elsker at se, at man kan lave en forskel. Jeg elsker værtskab. Jeg kan godt lide, når der er kvalitet i den tid, man er sammen. Og det er også med de mennesker, der kommer. Men det er hotellet. Men fortæl, har du ikke nogen helt andre planer? Jamen, altså, nej, jeg ikke her, hvor jeg sådan lige afslører nu, men jeg har mange planer, og der kommer også mange flere planer. Men det er jo sådan noget, der kommer stille og roligt hen ad vejen. Vi glæder os til at måske møde dig igen om 10 år, når du måske har bygget dit gård om til Tivoli, hvem ved? Men indtil videre, tusind tak, fordi du kom og selv her på havnen i Sønderborg, Mads. Tak. Ja.